Jeg begyndte at optræde, da jeg var 16 år gammel. Lige en af mine allerførste optrædener, der fik jeg filmet det og lagt det på YouTube. Fordi det skal man jo. Og så har jeg egentlig ikke kigget på det siden, nu er det gået 7-8 år. Og indtil for nylig var jeg lige, hvor jeg tænkte, jeg skulle ind og tjekke, kan jeg vide, hvad de søde mennesker inde på YouTube har skrevet til det. Den første, vi har, er Thomas O'Keefe. Og Thomas O'Keefe skriver, I have no idea what anybody is saying. Okay, Philip. Så går Philip Asson ind og svarer på den og skriver, then you are lucky. Og det var altså Philip Asson. Det er lige Philip Røvsøn, der sidder mig på plads. Så har vi Jimmy Andersen. Jimmy Andersen skriver, jeg synes, at hans stemme lyder meget bekendt som den danske skuespiller Mathias Klenske. Er der nogen, der ved, hvem det er? Eller? Jeg har været inde og slå mig op. Det viser sig, at det er en rigtig person. Der står på Wikipedia, Mathias Klenske. Mest kendt for sin rolle, da han lagde stemme til Ash Ketchum i Pokémon. Jeg har seriøst aldrig mødt nogen, der vidste, hvem Mathias Klenske var. Altså, jeg har en lille teori om, at altså en lille mistanke om, at Jimmy Andersen i virkeligheden er Mathias Klenske i forklædningen. Det er ikke gået så godt for hans karriere siden Pokémon, og nu prøver han sådan desperat at sprede sit navn igen. Jeg bare går ind på random YouTube-video og kommenterer og bare sådan, synes I ikke også, at Medi, der minder om Mathias Klenske? Men Jimmy Andersen er slet ikke færdig med at pølse ned til tastatur. Han fortsætter med at skrive, Jakob, du er bare fantastisk. Tak skal du have, Jimmy. Du må gerne stoppe her. Det kan Jimmy så ikke. Han fortsætter med at skrive, åh nej, det var ikke ment på homomåden. Det var der simpelthen ingen, der var i tvivl om, Jimmy. Det var udelukkende dig, der uprovokeret bragt det på banen. Også fordi det ikke er en sætning, du bare lige kan snige med ud. Altså, du kan ikke forlade et middagsselskab, sådan noget sådan, hold kæft, hvor har det været hyggelig aften. Trine, den humus der, jeg skal have den opskrift. Det skal jeg altså bare. Og lige ind, undskyld, nede bagved, kan jeg lige hurtigt få os derovre? Ja, det er bare lige to, jeg vil bare lige sige, inden jeg smutter. Mig og Kasper, vi har ikke et seksuelt forhold. Hej! Så har vi Niels Naumann. Kan jeg vide, hvad han har skrevet? Jeg starter med at skrive, det er sgu da fucking fedt. Tak skal du have, Niels. Du må gerne stoppe her. Det kan Niels så heller ikke. Og det er sådan en her, man lige skal have lidt tilløb til. I det mindste er han ikke en af de der skinheads, der burde have sparket en plastikskovl op i røven. Det er simpelthen så random at skrive en YouTube-kommentar. Altså, jeg kan kun forestille mig, at det er et meget stort problem i Niels' liv. Pibler frem i alle aspekter af hans hverdag. Altså, han sidder måske en eftermiddag sammen med sin kæreste hjemme. Hans kæreste er sådan, skat, kan vi høre noget musik? Vi kan måske høre noget med Dina. Han er sådan, jamen det er fint nok. I mindst er hun ikke en af de der skinheads, der burde sparke en plastikskål op i røven. Men hun mener da ret meget Mathias Klenske, gør hun ikke det? Så gik der 5 år fra min første video der, og så var jeg med til at lave en sang, der hedder Forfest. Og 3, der har hørt dem, fedt. Så tænkte jeg, det kan da være, at folk er blevet sødere på de 5 år inde på internettet. Den første kommentar, jeg læser, er fra Brendan. Og Brendan skriver, wow, this is really fucking gay. Men fuck er du, Brendan? Nu ved jeg det selvfølgelig ikke, men jeg går ud fra, at det var ment på homomåden. Så lige nedenunder har vi Kakao Gaming, der skriver. Jeg ved heller ikke, hvem det er. Jeg går ud fra, det er også Mathias Klenske. Der skriver, best song ever. Så går Brendan lige ind og svarer på den og skriver, no it's not, it's gay as fuck. Fuck du af, Brendan! Det er seriøst, hvem fuck er du? Det er bare det der med folk på nettet, de er bare ikke bange for at skrive ting, som altså, man aldrig ville turde sige til ens ansigt. Der er seriøst en, der bare helt tørt har skrevet, hvad fuck er det her for en gang cancer? Og man tænker, at det må da mindst være en holdning, han står alene med. Nej, han har fået 7 likes. Der er 7 mennesker, der har læst den og tænkt, endelig en, der sætter ord på mine følelser. Ja, det er så dejligt.
Jeg håber virkelig, at ham her dyven, der har skrevet det, ikke er læge. Og bare bruger det her udtryk i flæng. Bare sådan sidder overfor en patient, der får en journal, og bare sådan... Hvad fuck er det her for en gang cancer? Har jeg fået kræft? Nej, du har bare et eller andet mærkeligt udslæt. Jeg ved bare ikke, hvordan vender det mere, det. Vi laver så, i sangen laver vi rimet, vi laver daggeries på den her, your ways, okay. Og der er så en, der finder fuldstændig rødglødende hader det her rim. Der er en, der har skrevet udelukkende med store bogstaver, så ved man, at personen mener det. Har personen skrevet, du kan ikke lave strawberry daggeries på jordbæris, bare så I andre ved det, ikke for samme lorte idé. Personen går meget passende under navnet Multifruit Juice. Nu har vi min yndlingskommentar, fordi det er hverken de negative, og det er heller ikke de positive. Det er faktisk de fuldstændig neutrale. Det er de kommentarer, hvor man sådan tænker, jeg ved ikke, hvorfor den er der. Men den er der bare. Og det er herligt. Den her, vi har, er fra Supergirl 10. Og Supergirl 10 skriver, I synger fra Ullerslev til Svendborg, og jeg bor i Ullerslev. Jeg kan kun forestille mig, at det er sådan en trivial Tourettes, altså. Man bare sådan, jeg kender det der. En type, der skal altså, kommentere hver gang, hun kan relatere til noget. Bare sådan gå ind på en Lucas Graham-video og sådan, du synger 7 Years, og jeg har engang været 7 Years. Mig er bare lige Brendan, der går ind og kommenterer, 7 is a really gay number.